Hvad så folkens, og velkommen til endnu en ny video. I dag så står vi lige inde på mit værelse. Det her kommer til at være en lidt anderledes video. Det kommer ikke til at være Minecraft. Det kommer til at være en video med mit ansigt, hvor jeg løber rundt på mit værelse og snakker lidt. Så det bliver rigtig hyggeligt. Hvis I kan huske den video, som jeg lavede med den her lille fyr her. Ja, I kan nok godt huske den. Hvis I kan huske den video i hvert fald, så var den desværre ikke på hotlisten. Det var faktisk en joke hele den her video. Det var ikke rigtig en fidget spinner video. Jeg ved godt, der var mange af jer, der havde spurgt efter sådan en video, men det var ikke som sådan en fidget spinner video. Det ved jeg godt. Det var ligesom det, der var sådan meningen med hele den her video. Og det var nemlig meningen, at det skulle være sådan en lidt en joke med det hele. Og jeg skulle bare prøve at komme ud på hotlisten, fordi der er mange YouTubere, der er begyndt at brokse over det her nye YouTube, hvor det bare sådan er åbenbart så nemt at ryge ud på hotlisten, bare det at man lige laver en fidget spinner video. Så jeg tænkte, jeg ville prøve det samme og bare lige lave et lille eksperiment, og vi rykker ud på hotlisten. Til gengæld så fik den altså 35.000 visninger, tror jeg. Men jeg kigger lige. Den har fået 34.147 visninger på det tidspunkt, som jeg kigger på den lige nu. Og der er altså kun gået en uge. Vi snakker en uge. Det er altså rimelig meget for min kanal. Det er ikke sådan noget, jeg plejer. Så det skete i hvert fald. Til gengæld var vi ikke ude på hotlisten. Det fik mig til at tænke lidt, hvad i alverden gik der galt der? Og hvordan kan det være, at jeg kan få så mange visninger på en video, der får 35.000 visninger på en video på en uge? Det lyder også lidt mærkeligt. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Jeg fik så mange visninger på en uge på en video, der har fidget spinner, og jeg ved ikke hvad, i titlen og det hele. Så laver jeg så en video 2 dage efter. Fordi nu kommer det her. Nu skal jeg fortælle jer det. Jeg laver en video 2 dage efter, der hedder 20 vildeste kanoner i Minecraft. På 5 dage har den også fået 35.000 visninger. Til gengæld så er det bare Minecraft. Men det var jeg åbenbart ude på hotlisten. Og jeg ved ikke lige hvordan det kan være at den ene gør og den anden ikke gør. Men min anden video den kom åbenbart ud på hotlisten. Og den lå på plads nummer 30 eller sådan noget. Altså det er det højeste den har ligget på. Jeg ved ikke om den stadig ligger der. Det tror jeg ikke den gør. Jeg kan lige kigge. Jeg ligger faktisk plads 49 lige nu åbenbart. Så jeg forstår ikke helt hvordan det kan være at den ene gør, men den anden gør ikke. Det er åbenbart bare YouTubes måde at lægge videoer ud på startsiden eller på hot lige nu, som gør at jeg åbenbart kunne ryge ud med den ene video og ikke den anden. Det kan også have noget at gøre med at den ene den var 8 minutter og den anden den var 21 minutter. Det kan være det har noget med det at gøre. I hvert fald jeg ved det ikke. Det var et eksperiment og I skal ikke tage noget af det seriøst. Det der med fidget spinner eller sådan noget, det var ikke en seriøs video. Det var bare hvor jeg sådan joke lidt med det. Så det må jeg undskylde, hvis der er nogen af jer, der blev lidt sure over det. Det håbede jeg ikke, at det gik jeg mega meget på. Jeg synes, det var sjovt at lave den i hvert fald. Jeg synes, det var sjovt at redigere den, og det var noget, som jeg selv synes var sjovt at lave. Så ja. I hvert fald, det var ikke det, som hele den her video her, den skulle handle om. Fordi jeg har nemlig overvejet at lave nogle flere af de her slags videoer, hvor jeg egentlig bare går og snakker lidt. Hvor jeg står og snakker sådan ind i kameraet og sådan noget, som I kan se. Så det er måske planen i fremtiden, at jeg laver lidt flere sådan nogle her videoer, hvor jeg bare snakker om et eller andet emne, eller jeg snakker om flere forskellige emner. Så smid gerne videoen et like, hvis I gerne vil se flere af sådan nogle her videoer. Ja, jeg lover, at jeg nok skal lade være med at lave sådan nogle jokes, som ikke rigtig er så fangende mere. Der kommer ikke til at være sådan nogle fidget spinner jokes og sådan noget. Jeg ved ikke om jeg kommer til at lave en fidget spinner video. Det kommer jeg nok ikke til, desværre. Jeg synes ikke rigtigt at det er sådan. Det er ikke sådan det mest fangende at lave en video om, synes jeg. Jeg synes der findes nok i forvejen, så jeg ved det ikke helt. Og så er det også sådan at enten så laver man de der fidget spinner videoer, hvor at man ligesom laver trickshots, eller man laver sådan hvordan man laver en fidget spinner ud af slik. Det skal lige siges at titlen den skal være på engelsk. I hvert fald enten så laver man en rigtig fidget spinner video, hvor der er helt vildt mange der bare sådan, du gør det kun for views. Eller også så sidder man sådan og snakker lidt omkring hvor dårlige de her fidget spinner videoer er. Altså der er ikke noget midt imellem. Enten så sidder man og snakker dårligt om den, eller også så sidder man og laver en fidget spinner video. Der er bare ikke nogen connection. Og jeg tror det er det som der har gjort at det får så mange visninger. Det er fordi at der har 2 hold. Altså der er 2 måder man kan se tingene på. Og det er enten ved at hakke ned på det, eller ved at elske det. Og der er bare kæmpe fight imellem de 2 personer. Eller de 2 grupper. Så jeg håber det her det giver sådan en lille smule mening. Fordi at jeg føler bare at jeg bare står og snakker ud i den blå luft. Og jeg føler ikke rigtigt at jeg giver særlig meget mening. Så jeg håber jeg giver lidt mening til at de nogenlunde kan forstå hvad jeg mener med det her. En anden ting som jeg også vil sige i den her video, det er faktisk noget helt andet. Det er et helt andet emne. Okay, vi hopper faktisk helt over i noget fuldstændig andet. Altså det er sådan helt derovre. Hvis vi står her og vi snakker om fidget spinner videoer lige nu, så er det helt derovre. Langt den vej. Altså kan I se hvad det er derovre? Kan I se det? Lige der. Det er en hvid væg. Det er det vi skal snakke om. Vi skal nemlig ikke snakke om en hvid væg. Vi skal snakke om, at jeg er begyndt at få en lille ny hobby. Man kan godt kalde det en hobby, tror jeg. Fordi jeg er begyndt at købe sådan, hvad kan man sige? Jeg er begyndt at gå lidt op i mit tøj. Altså ikke bare sådan gå lidt op i mit tøj, men jeg er begyndt at bruge nogle penge på at købe noget mere mærketøj, end hvis jeg bare gik ud i H&M og købte t-shirts til sådan, tag 3 t-shirts for 80 kroner. Jeg er i hvert fald begyndt at købe noget mere tøj.
end jeg før han har gjort. Hvis I har fulgt med på min Instagram, I må gerne lige gå ned og follow. Det vil betyde rigtig, rigtig meget. Hvis I har fulgt med på min Instagram, så vil I også vide, at jeg har begyndt at købe noget tøj og sådan lidt af hvert. Og jeg er begyndt at bruge lidt penge på det, og jeg synes det er super fedt, at jeg kan godt lide at gå op i mit tøj. Lad os bare få kortene på bordet. Jeg har brugt en del penge på det. Her på det sidste, der har jeg i hvert fald købt rigtig, rigtig meget. Okay, inden jeg lige hurtigt begynder sådan at tale videre omkring det her, så vil jeg gerne lige sige, at det altså ikke er sådan noget her den sidste uge, hvor jeg begyndte at gå op i tøj. Det er sådan de seneste 3 måneder, tror jeg. 3-4 måneder, 5 måske. Der er i hvert fald gået noget tid. Det er ikke bare sådan noget virkelig hurtigt noget. Det er sådan, jeg er begyndt at gå lidt op i tøj. I hvert fald, så vil jeg gerne spørge jer, om I har lyst til at se en tøjvideo. Jeg ved ikke helt, om det er noget, som I har lyst til at se. Hvis det ikke er det, så skriv det endelig nede i kommentarfeltet, hvis I ikke har lyst til sådan at se, hvor jeg viser mit tøj frem eller sådan noget. Men ja, i hvert fald skriv gerne nede i kommentarfeltet, hvis I gerne vil se det, fordi at jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at lave det. Jeg ved ikke, om det er noget, som I gerne vil se, så jeg vil gerne vide det. I hvert fald, så hvis I ikke har lyst til at skrive ned i en kommentarfelt, eller en kommentar nede i kommentarfeltet, så kan I simpelthen også bare lige vote lige heroppe, eller så er det her. Det er i hvert fald et af hjørnerne. Der er sådan en lille dims, sådan et kort, og der kan I bare lige, der kan I vote. Så kan I stemme på, hvad I gerne vil, om I gerne vil se det, eller om I ikke vil se det. Jeg er i hvert fald begyndt at gå sådan lidt op i tøj, og jeg er begyndt at købe en del tøj. Jeg er med i sådan nogle Facebook-grupper, sådan, hvor man trader noget af det her tøj her. Og der er nogen, der køber ringe og ure og sådan noget. Det gør jeg ikke rigtigt. Det er kun tøj. Så bukser, shorts, sko og t-shirts og hoodies og sådan noget. Det er værd. Så det er bare sådan noget. Men ja, det er måske noget, som der er mange af jer, som ikke havde regnet med, fordi at jeg sidder bare sådan og laver de her Minecraft-videoer sådan lidt af hvert, og jeg sidder og hvad kan man sige? Jeg er måske ikke sådan en tøjperson, vil jeg tro om mig. Og det var heller ikke sådan rigtig noget, jeg selv troede om mig, hvis vi kigger tilbage sådan et halvt år tilbage. Men jeg er i hvert fald bare begyndt at gå lidt op i, hvordan mit tøj ser ud, og hvad for noget kluns jeg går i og sådan. Så jeg vil bare høre, om det var noget, som I ville se. Så ja, skriv det gerne ned i en kommentarfelt, eller I kunne vote lige før. Jeg håber, I har votet, så det bestemmer I helt selv. Jeg vil i hvert fald gerne høre det. Så jeg tror også, vi har snakket nok om det her emne nu. Jeg tror, vi hopper videre til noget andet. Kan I se den væg? Derovre. Kan I se den væg? Lige der. Helt derop. Altså ikke den der. Det er bare et billede af min bil. Derop. Der er en hvid væg. Ja. Den skal vi snakke om. Til jer som ikke helt forstod, det var en joke. Det er ikke min bil. Jeg har slet ikke så mange penge. Gid jeg dog havde. Det tredje emne, det var, at der er mange, der havde spurgt mig, om jeg gerne ville vise mine fødselsdagsgaver frem. Fordi i forbindelse med, at jeg lige har fyldt 18 år, så regner jeg nok med, at jeg har fået sindssygt mange gaver i fødselsdagsgave. Det har jeg ikke rigtigt. Fordi jeg har ikke rigtig ønsket mig noget. Jeg kan lige så godt fortælle jer det hele, fordi der er sådan lidt en forklaring til det, og så er der lidt også ikke en forklaring til det. I hvert fald, jeg vil gerne fortælle jer det. Min familie, det er sådan, min fars side af vores familie, der bor de fleste over i Canada, eller også så bor de vildt langt væk. Der er ikke så mange, der sådan bor tæt på eller noget som helst. Så der er ikke sådan rigtig nogen fra min fars familie, som jeg ville have kunnet invitere til min fødselsdag. Fra min mors familie, der bor alle sammen, altså virkelig alle sammen, alle bor over i Nordjylland. Så når jeg bor her på Nordsjælland, så er det lidt svært at invitere alle dem. Fordi alle dem i min mors familie, de fleste af dem, de er mormor og morfar og alt det der hul om hej der. Så der er rigtig, rigtig mange, der bor over i Nordjylland. Og det er en rigtig, rigtig lang tur for at tage helt herover. Derudover så har jeg heller ikke rigtig gjort så meget ud af, at jeg skulle holde en eller anden form for fødselsdag. Så jeg har ikke rigtig sådan tænkt over at invitere dem. Så jeg valgte egentlig bare at tage min familie på restaurant. Altså det vil sige min mor, min far, min søster og min papfar. Og så fik vi bare en hyggelig tur der. Og jeg fik et par gaver. Jeg fik, jeg kan lige så godt fortælle jer det. Jeg fik ikke sådan super meget, og jeg havde heller ikke ønsket mig noget. Jeg havde ønsket mig én ting, og det var en GPS til min bil i forbindelse med, at jeg er fyldt 18 år. Jeg er også i gang med at tage kørekort og sådan noget. Så jeg kan forhåbentlig snart køre selv i min egen bil, som I har set en video med. Jeg har nemlig også lavet en bilvideo, så ja, den kan I også gå ind og se. Der vil være link lige nede i beskrivelsen. I hvert fald, så har jeg fået en GPS til min bil. Og jeg har fået nogle penge, og jeg har fået nogle penge, sådan at mine forældre, de har betalt mit kørekort. Fordi det koster også nogle penge. Og derudover der har jeg fået en t-shirt af min lille søster fra Jack & Jones. Og så har jeg sådan set ikke rigtig fået mere. Så det er sådan, det er ikke de der store gaver. Og jeg ved godt, at der er mange af jer, der tænker sådan, jamen du er lige fyldt 18 år, så må du bare have tjent mega meget, og du har fået sindssyge gaver og sådan noget. Men nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke ønsket mig noget, og jeg mangler virkelig ikke noget. Jeg har sådan det, jeg har behov for, så jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skulle have ønsket mig. Udover at min familie var der på min fødselsdag, hvilket de var. Vi var ude at spise og sådan noget, så det var rigtig hyggeligt. Og
Det var i hvert fald en rigtig god fødselsdag, synes jeg. Så det var i hvert fald, hvordan min fødselsdag den ligesom hang sammen, og hvorfor jeg ikke måske har fået gaver til 20 eller 30.000, ligesom konfirmander får, eller sådan noget lidt. Altså, det var ikke lige det, som der skete. Okay, nu... nej, der kom fokus. I hvert fald, jeg vil gerne lige fortælle jer omkring de her emner her. Og jeg håber, at I har fået en forståelse for alt det, som jeg har... de her emner her. Og jeg vil gerne høre jeres meninger omkring det. Så skriv det ned i kommentarfeltet. Ja, så vil jeg egentlig bare lige give jer en lille opdatering på det hele og mit liv og sådan noget. Så jeg håber, at det var en god opdatering. Og at I føler jer rigtig godt tilpas med, at jeg ligesom har forklaret jer alt det her. Og når ja, så er jeg også blevet klippet. I hvert fald, så gå ned og følg min Instagram. Der vil være link nede i beskrivelsen. Og så var navnet også lige før. Det kan lige komme igen, hvis det er, I ikke kan huske det. Det ved jeg ikke, hvorfor I ikke skulle kunne det. Det er bare mit navn. Ja, så håber jeg egentlig bare, at I har nydt den her video her, og I vil skrive sådan en kommentar med, hvad I synes om det der med, at jeg skal lave tøjvideoer og sådan noget. I don't know. Jeg aner virkelig ikke, om det er noget, som I har lyst til at se. Men skriv det gerne ned i kommentaren. Og ja, så husk at stemme på den der lille dims der, som jeg havde lavet. Så håber jeg egentlig også bare, at I har en dejlig dag, og at I vil se med igen i morgen, fordi hver eneste dag, der kommer en ny video op. Så husk at subscribe, og så kan du altså følge med hver eneste dag på en ny video. Så ja, jeg håber, I har en awesome dag, og at vi ses igen i morgen. Hej!